Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her lille bitte tutorial på, hvordan man ændrer sit navn i Minecraft. Der er nemlig kommet den opdatering, eller ikke en opdatering, men der er kommet den feature i Minecraft, at man nu kan ændre sit navn. Det er den 4. februar 2015, hvor de launchede det, det vil sige i dag, hvor den her video den er optaget, og højst sandsynligt også den dag, hvor den bliver lagt ud. Så der er i hvert fald kommet den her Minecraft name changing ting, sådan at man kan gøre det. Hvis det er nu det, man har lyst til, og hvis man nu lavede en fejl og lavede et rigtig dårligt navn dengang man fik Minecraft første gang, hvilket jeg for eksempel gjorde. Så jeg har været inde og lave det om, og nu vil jeg vise til jer, hvordan man gør det. Det første, I gør, det er, at I går ind på Google, og så skriver I Mojang. Der går I så ind på deres hjemmeside. I kan se, at den er her. Og det første, I gør, det er egentlig bare at gå ind på den. Når I er kommet ind på deres hjemmeside, så skal I simpelthen gå ind under den her account, som står her. Når I så kommer herind, så kan I se, at oppe i toppen, der står der login, og det gør I selvfølgelig. Det I så gør nu, det er, at I simpelthen logger ind med jeres Mojang account, som I lavede, da I fik Minecraft, og der har jeg simpelthen skrevet min ind her. Nu har jeg lige lagt sådan en sort streg over, sådan, så I ikke kan se min e-mail, men I skriver egentlig bare jeres login, halløjsa, og så logger I bare ind. Nu kommer I simpelthen ind på den her side, hvor der simpelthen er det feature, at I kan sige change. Det I så gør det er, at I kan simpelthen se en masse ting her. Der kan I se de spil, som I har. Der er det der scrolls, hvor man kan lave en create free demo profile. Men det, som I simpelthen vil trykke, det er at gå ind under Minecraft. Og så kan I se, at jeg allerede har ændret min her. Jeg hedder Dyrtex Gaming nu, før der hed jeg Blængster. Men I trykker simpelthen bare på den her change. Okay, når I så har trykket på change, så kommer I ind på, I kommer ikke ind på den her side, I kommer ind på en anden side, hvor der står, at I kan ændre det. Men jeg kommer ind på den her, fordi at jeg allerede har ændret det inden for de sidste 30 dage. Jeg ændrede det nemlig allerede i dag, jeg bliver nødt til at vente 30 dage, for at kunne gøre det igen. Men herinde, der skal egentlig bare, nu kan jeg lige prøve at forklare, hvordan den ser ud for jer. Der står en masse tekst op i starten. Det I kan gøre, det er, at I skal skrive jeres nye username. Så skal I skrive jeres kode for at bekræfte det, og så skal I egentlig bare trykke godkend, og så er den bare på plads. I kan også lige ud efter I har skrevet jeres username, eller det nye username, så kan I simpelthen trykke på en knap, som gør, at I kan se, om det username er taget. Og hvis det er taget, så bliver I nødt til at finde på et nyt et, desværre. Hvis det ikke er taget, så kan I bare skrive jeres kode, og så kan I godkende det. Så det er egentlig rigtig, rigtig nemt. Efter I har trykket done, så kommer I tilbage på den her side, og så skulle jeres nye username meget gerne stå her. Og hvis det ikke gør, så ved jeg ikke lige, hvad der er galt, men det skulle meget gerne stå der. Og når I så logger ind på Minecraft, det kan jeg lige vise jer. Når I så kommer ind på den her launcher her, så skal I ikke bare lige trykke play. I skal nemlig lige hurtigt logge ud, og så hurtigt logge ind igen. Så det I gør, det er, at I siger switch user. Så kommer jeg ind på den her, hvor at I logger ind. I kan ikke bare trykke play her. I kan ikke trykke play her. I bliver nødt til lige at logge ind igen, selvom den står heroppe. Normalt så plejer man godt bare lige at kunne trykke play på dem, som man har liggende her. Men I skal simpelthen lige logge ind igen. Så det gør I bare. Og så kommer I simpelthen ind på den her launcher igen. Og så kan I egentlig bare lige trykke play og komme ind på Minecraft. Når I så er kommet ind på hvilken som helst server, så kan I simpelthen se jeres navn i chat, og der hedder I det, som I nu har valgt. Jeg hedder Dyrtex Gaming, og det er jeg simpelthen mega glad for. Det har jeg ventet rigtig, rigtig længe på at hedde, i stedet for Blængster. Så det er rigtig nice at hedde Dyrtex Gaming, som I kan se her. Men jeg håber, at I fandt den her lille bitte tutorial nyttig. Hvis I gjorde, så må I meget gerne smide et like ned under videoen. Det vil betyde rigtig, rigtig meget. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt alle sammen? Hej hej.